Nu skal vi bruge Excel til at finde ud af noget om multiplikatoreffekten. Og i første omgang handler det om at få lavet et regneark, som viser noget om multiplikatoren. Så i det første felt A1 skriver vi multiplikatoren. Hernede skal vi have de tre variable, som multiplikatoren afhænger af. Så her skriver jeg variabel. Og de afhænger jo af skattetrykket, som vi jo normalt kalder for T. De afhænger af forbrugskvoten, som vi kalder for C. Og så afhænger det af importkvoten, som vi kalder for M. De tre størrelser her er jo symboler, så jeg skriver et symbol herover. Og så skal de tildeles en værdi. Og vi sætter skattetrykket til 40%, altså 0,40. Vi sætter forbrugskvoten til 0,90, altså bruger man 90% af sin indkomst. Og vi sætter importkvoten til 0,35, det vil sige, at vi bruger 35% af vores indkomst til importerede varer. Så sætter vi efterspørgselen. Efterspørgselsforøgning eller efterspørgselsforøgelse. Og efterspørgselsforøgelse, det kunne jo for eksempel være, at man øgede det offentlige forbrug med 10 milliarder. Så jeg skriver 10 her for efterspørgselsforøgelsen. Så kan vi regne multiplikatoren ud. Og det gør man jo ved at sige 1 divideret med parentes 1 minus C, som er den her, minus C en gang til gange T. Det var ikke den, men så flytter vi den lige herned. Plus M. Parentes slut. Det var ikke rigtigt. Der skal lige stå plus her i stedet for. Så får man 1,23. Og det er rigtigt, og det betyder, at hvis man investerer 10 milliarder i offentlig forbrug, så vil man få en effekt på 12,35 milliarder, altså multiplikatoren gange efterspørgselsforøgelsen. Nu skal vi se på, hvad der sker i samfundet efterhånden, som, eller når man har investeret i 10 milliarder, hvordan det forplanter sig i samfundet ved hjælp i løbet af tiden. Så derfor så vil jeg starte med her at skrive øget indenlandsk produktion. Det er de 10 milliarder, vi investerer, så her skriver jeg 10. Så på grund af den øgede indenlandske produktion, så vil der blive en øget skattebetaling. Det vil være de 10 milliarder, vi investerer, gange skattetrykket, som vi har heroppe. Det giver 4 milliarder. Den øgede disponible indkomst vil være den øgede indenlandske investering minus det, vi betaler i skat. Det giver 6 milliarder. Det øgede privatforbrug, det vil være den del af den disponible indkomst, som vi forbruger. Det vil sige den øgede disponible indkomst gange forbrugskvoten. Det giver 5,4 milliarder. Når vi skal kigge på den øgede import, så vil den øgede import være lig med
den øgede indenlandske produktion gange importkvoten. Sådan her. Det vil så igen generere en ny indenlandsk produktion. Den nye indenlandske produktion den skyldes det øgede privatforbrug minus den øgede import, og det giver så 1,9 milliarder. Og det var så første runde af effekten af den øgede indenlandske investering. Anden runde, der giver vi dem jo ikke 10 milliarder, men vi får jo 1,9 milliarder af ny indenlandsk produktion. Så dem putter vi derop. Og ellers så foregår det fuldstændig på samme måde. Det medfører så en øget skattebetaling gange skattetrykket her. Det giver 0,76 milliarder. Den øgede disponible indkomst, det vil så være de øgede indenlandske investeringer minus skattebetalingen. Det øgede privatforbrug, det vil være lige med den øgede disponible indkomst gange forbrugskvoten. Så det giver 1,026 milliarder. Den øgede import, det vil være de 1,9 milliarder gange importkvoten. Giver 0,665 milliarder. Og det vil sige en ny indenlandsk produktion. Det vil være det øgede privatforbrug minus den øgede import. Så det var runde 2. Nu vil jeg gerne lige gøre regnearket en lille smule pænt. Så jeg tager lige det, jeg allerede har lavet. Så trykker jeg herover på formater. Og så skriver jeg tilpas kolonnebredden automatisk. Så kommer det til at se nogenlunde pænt ud. Jeg vil også gerne have, at tallene er nogenlunde pæne. Det vil sige med 2 decimaler. Det kan man så regulere her. Man skal vælge tallene, man gerne vil have 2 decimaler på. Og så kan man trykke lidt frem og tilbage, indtil det passer. Det gælder selvfølgelig også hernede, der vil jeg gerne have 2 decimaler. Så det ser sådan her ud. Nu skal vi jo så i gang med 3. runde. Og vi skal jo have så mange runder, så effekten faktisk holder op af de 10 milliarder. Så det kan vi gøre på forskellige måder. For det første, hvis vi kigger på den her formel. B19, den hiver tallet hernede fra. Og det skal den sådan set gøre også i 3. runde her. Så derfor så er det sådan set okay. Her der kan man se, at den skal tage C14. Og det er jo sådan set meget godt. Den skal tage delen før, men den skal hele tiden tage C5, fordi det er jo netop skattetrykket. Så for at få den til at tage C5 hele tiden, så trykker vi $2, sådan at den er en absolut celle. Hernede der kan I se, at man skal tage C14 minus C15. Det er sådan set godt nok. Og herover der skal man tage C16 gange C6. Men C6 skal være en absolut celle, så jeg trykker igen $2. Her der kan I se, at C7 skal være absolut. Og hernede der trækker jeg bare C17 minus C18. Så skulle jeg i princippet bare kunne trække i den her til alle de runder der er. Og det passer sådan set meget godt. Så det her det var 3. runde, 4. runde, 5. runde
og 6. runde. Og man kan så se, at efter 6. runde, der er effekten faktisk 0, fordi der sker ikke noget med den øgede indenlandske produktion, og den nye indenlandske produktion er også 0. Den samlede effekt kan vi finde herovre. Det vil så være lige med summen af effekterne fra alle runderne, så man tager simpelthen dem her og lægger sammen. Og det var så lige en for meget. Så den samlede effekt af 10 milliarders øget indlandsk produktion vil være 12,35 milliarder øget indlandsk produktion. Så kan jeg køre den ned her. Og så man kan se, så den, hvis jeg investerer 10 milliarder i øget indlandsk produktion, så vil jeg få 4,94 milliarder ind i skattebetalinger. Det vil sige, at det koster faktisk kun staten cirka 5 milliarder at investere 10 milliarder. Nu er der det smarte, at man kan begynde at regulere med tallene. For eksempel kunne jeg sætte skattetrykket op til 50% måske. Så kan jeg se, at den samlede effekt den falder. Multiplikatoren falder også, så det er meget naturligt. Man kan også se, at de 10 milliarder gange multiplikatoren giver netop den samlede effekt på den øgede indlandske produktion. Man kan også se, at den øgede skattebetaling, den også bliver ganget med multiplikatoren, så får man den samlede. Til allersidst så skal vi lige huske at sørge for, at efterspørgslen kommer ned i øget indlandsk produktion. Så derfor klikker vi her. Så husker vi at skrive lige med, og så peger vi på efterspørgslen, så vi er sikre på, at det tal, vi skriver heroppe, det ryger med ned i de her runder.